Peter, jeg er lidt baks, så vi ikke lige har kunnet skaffe de der billetter. Fordi vi skal jo ind på en eller anden måde. Enten så er det jo med at lyve, og vi siger, vi er nogle andre. Eller også er det med at hoppe over hegnet. Eller også er det med at bare hive et pressekort. Eller alle tre ting. Plan A, det er vel bare at prøve at se, om vi simpelthen kan komme ind på det glatte ansigt. På det glatte ansigt. Og glat ryg. Trin 2, det er, at du er en mormon. Ja. Rapper. Yes. Haven't you heard about the Mormon rapper? Ja, the Mormon rapper. Og jeg tænker, det er meget godt at få dem til at virke sådan, som om, okay, det har I ikke. Ja, der har jeg ikke hørt om. Og trin 3. Det er jo hoppe over hegnet. Det er jo simpelthen at direkte forsøge at hoppe over hegnet. Altså, decideret gate, Chris. Ja. De skal jo være glade for, at jeg overhovedet gider med. Du ved min regel om, jeg plejer ikke at tage til sådan nogle shows, medmindre jeg har risiko for at vinde noget. Nej. Ja, nogen vil måske endda sige chance for at vinde noget. Det har vi jo ikke her. Du, jeg står lige og stryger din skjorte, så det klæder dig næsten ikke. Så er der denim. Tak. Kan man det der? Jamen, jeg troede bare, de var helt nazi op på altså, den løber. Om jeg tænker, hvis der kommer en, der er så casual, så bliver vi nødt til at tænke, okay, han kan tillade sig hvad som helst. Det er dobbelt psyket. Ja, det er højt spil. Ja. Hvad er det, du står og stryger? Det er lige bare sådan en ting til brystlommen. Gud, jeg har fuldstændig glemt. Der er jo simpelthen også en regulær sandsynlighed for risikoen, man vil. For vi render direkte ind i favnene på Volbeter. Nej, det gør jeg. Det er der ikke nogen risiko for. De er jo nomineret. Ja. Jamen, Volbeat kommer slet ikke med i mit tv-program, Esben. Under nogen omstændigheder. Jeg hægter mig ikke på nogen. De er jo kæmpe store, det ved jeg godt. Det er lidt glad med, at der er mange store. Det er buber også.